Okay. Jeg har valgt at lave opgave 9014 fra vejledende eksempler på side 56. Og opgaven lyder således. I en model kan udviklingen i biltætheden målt i antal biler per 1000 indbyggere i Danmark i perioden efter 1968 beskrives ved differentialligningen dn til dt er lige med 0,0004 gange n gange parentes 315 minus n parentes slut, hvor n betegner biltætheden til tiden t i år efter 68. Altså vi har funktionen, som vi skal finde ud af, n, det kommer her. For opgaven er altså at bestemme en forskrift for biltætheden n som funktion af tiden, i det det oplyses, at biltætheden i 68 var 198. Altså 198. Og vi skal altså bestemme en forskrift for n. Og først så er det her jo en opgave om differentialligninger. Så derfor så kigger jeg på differentialligningen og kan se, at den har formen y-mærke er lige med AY parentes m minus y. Og det passer meget godt, hvis vi ser, at vi har en a-værdi her. Vi har vores funktion, og vi har vores m-værdi og vores funktion igen. Og m-værdien, det er jo den øvre grænse for funktionen, altså den, som funktionen vil nærme sig asymptotisk, men aldrig ramme. Når vi så har fundet den her form, så har vi jo en bestemt løsning til den, og det er jo, at løsningen til den form er y af t er lige med, skal vi have sådan et tegn her, m over 1 plus en konstant c gange e opløftet i minus a gange m gange t. Det er simpelthen løsningen på en differentialligning med den her form. Vi kan se her, når lommeregneren løser den, så laver den lidt om på formlen og på løsningen. Det vil vi også se, når vi får vores resultat, at vi vil ikke have den her form, men vi vil have den her form. Og det hænger sammen med potensregnereglen, der hedder, at når man har en i opløftet i en negativ værdi, så kan man trække den nedenunder i en brøkstreg. Og det vil så sige, at når der er 2 brøkstreger, så hiver man det under den sidste brøkstreg op, og det er altså det, der er sket her. Men det kan vi se, når vi får vores resultat nemlig. I hvert fald, så er det nemmeste nu, at desolve de ting, de ligninger, vi har fået at vide. Så vi skriver desolve, vi skal lige have et matematikfelt. Desolve, og så skriver vi først vores differentialligning heroppe. Vi skriver simpelthen, at vi skriver vores differentialligning ind på den her form, så vi skriver, her vil vi gerne have, at n-mærke, nu skelner programmet ikke mellem store og små bogstaver. Jeg kan se, at man næsten ikke kan se, at der står n-mærke, så vi tager bare det lille bogstav. N-mærke er lige med 0,004 gange med n gange med parentes 315 minus n. Og så har vi en anden formel, nemlig vores n er 0. Fordi vi ved nemlig herover får vi at vide, at vores n er 0 var 198. Og når vi har det, så kan den også udregne, hvilken formel vi vil ende med. Og derfor skriver vi, at n
er 0 og lig med 198. Og så løser vi den ved t og ved n. Og så får vi det smukke resultat her, som jo som sagt er på den her formel på grund af nogle omskrivningsregler med potensregneregler. Ja, det er vores differentialligningsløsning til den her opgave.